Velkommen tilbage til Bruxelles efter et par hektiske uger i henholdsvis Strasbourg og på landevejen derhjemme. I Sydvestjylland blev der i sidste uge diskuteret regler for kørekort til motorcykler, kigget på vilkårene for eksportchauffører, og på Bornholm blev der, blandt meget andet, fremvist flotte nye grønne hotelløsninger med EU-støtte. Tilbage i København var der seminar om EU og de sociale medier og møde med kommissionens græske kommissær og Europabevægelsen. Og samtidig fik Folketingets Europaudvalg, meget fint timet, taget hul på den store Europadebat. Jamen altså, det er klart, at mit parti så for eksempel gerne, at Danmark var med i euroen, men jeg er også nødt til at være realist, og det er slet ikke, det er slet ikke på dagsordenen, og kommer det heller ikke i nogen fremtid, jeg overhovedet kan overskue. Det, der er vigtigt, sådan som Anders også er inde på det, det er jo, at vi udvikler et EU, som er stor på de store ting, og som er små på de ting, som landene kan lige så godt selv. Så tilbage i Bruxelles var jeg i denne her uge varmet godt og grundigt op til masser af debat om Europas fremtid. Her har jeg besøg fra Lyngby Handelsskole, hvor eleverne demonstrerede, at de unge både kan og vil forstå EU-samarbejdet langt bedre end min egen generation. Her adresserer jeg en række gode eksperter i journalistik og medier. Det gælder den virkelig vigtige debat om fake news og vores muligheder for at fastholde mediepluralisme i en verden domineret af Google og Facebook. Og her er jeg til en utrolig velbesøgt høring om konsekvenserne af Brexit. Eksperterne var fuldstændig enige om, at det ikke ser for godt ud for briterne. Men allermest forhåndsinteresse var der selvfølgelig om mødet i den store plenarsal, hvor kommissionsformand Juncker præsenterede den længe ventede hvidbog om unionens fremtid. Now is our time to be pioneers and carve out a vision so that we may walk hand in hand, united at 27, towards our future. Juncker fremlagde 5 forskellige scenarier for Europas fremtid. Lige fra en ren indre markedudgave, renset for noget som helst andet, til udgaven med fuld integration. Ja, Juncker gjorde for en gang skyld, vil nogen mene, det kloge denne her gang. I stedet for at fremture med færdige bud, ja, så lagde han i stedet op til en bred debat over hele Europa om de 5 modeller. Til september, når han så skal holde sin store State of the Union-tale, ja, så vil kommissionen så give sit bud. Det skal regeringscheferne så drøfte til deres topmøde i december. Der er med andre ord lagt op til nogle spændende måneder, hvor vi endelig kan få en kvalificeret debat om, hvor Europa skal bevæge sig hen. Vi vil selvfølgelig i Venstre også blande os i denne her debat med vores opdaterede bud. Meget mere om det senere. Ha' nu en rigtig god weekend.